Hej og velkommen til den her lille pep talk. Nu er det jo jul, så jeg kan jo ikke sælge noget. Og det er, ja, altså jeg ved godt, der alligevel er 8 uger til jul. Men nej, men altså, når folk har jo travlt med julegaver, og virksomhederne, de booker ikke nogen foredrag, og jamen, det blev nok ikke til noget. Det vil jeg vil godt lige slå én ting fast, og det er, at folk holder ikke jul. Og hvis det endelig holder jul, hvis du har åbne foredrag, det vil sige foredrag, hvor du sælger nogle billetter, så er muligheden jo lige præcis til at sælge nogle billetter til julegave, altså til forårssæsonen. Hvis du har lukket foredrag, som er dem, som jeg holder, altså foreninger, virksomheder, kommuner og organisationer, som holder foredrag, så husk, at et foredrag, det er jo ikke når man får en forespørgsel, så er det ikke sådan, som, jamen, kan du komme ud om en uge? Altså lige nu får jeg forespørgsler på kick-off i januar. Altså om 2 måneder, 3 måneder. Februar også. Det kan også være generalforsamling, hvis det er forening og så videre. Så derfor husk, november, december, og også for den sags skyld også januar, det er altså ikke lavsæson for foredragsholdere. Det er mulighed for at give den gas på markedsføringen, for at sælge nogle billetter eller sælge nogle foredrag, så er det faktisk højsæson. Og der er en del selvstændige, ligesom jeg, som sætter farten ned, og også selvstændige foredragsholdere, men også coaches og behandlere og terapeuter. De sætter også farten ned. Og det er sådan set lidt ligegyldigt, om det er foredrag eller forløb, du vil sælge, eller coaching for den sags skyld. Så gå nu ud og giv den gas. Fordi der er mange, der tænker, at vi tager den lige lidt med ro. Men det er nu, du skal give en gas. Det er jo også nu, at 2026 banker på døren lige om lidt. Og der er rigtig mange mennesker, som synes, at ja, 2025, det var der OK. Men jeg vil noget mere i 2026. Og så er det jo der, du skal give den gas, mens de andre de slår af og tænker, nu venter jeg på, at 2026 kommer. Det er jo først om 10 uger. Så jamen, jeg kan jo nok ikke sælge noget, jeg kan nok ikke hjælpe nogen. Det går ikke. Du bliver nødt til at give den gas. Hvad med at få en fantastisk afslutning i stedet for? Hvis du har åbne foredrag, hvad så med at få solgt nogle billetter her? Også huske til din e-mail-liste, hvis du har sådan en selvfølgelig, til dine Facebook-følgere, hvis du har sådan nogen, eller Instagram, eller hvor det er, folk de følger dig henne. Så husk nu at hjælpe dem med at huske, at dine billetter kan også købes som julegaver. Det kan også være, at du er coach eller terapeut, og så giver du en eller anden rabat til en session, så du kan få solgt noget. For du kan sagtens sælge noget nu. Det er simpelthen, hvad hedder sådan noget? Øh, det er jo sådan en overspringshandling. En dårlig undskyldning for ikke at gå i gang. Og det nye år, eller slutningen af det her år, skråstreg, det nye år, det er jo sådan en forandring, håb. Næste år, så skal det være bedre, hvis du er ude i virksomheder. Næste år, så skal vi ud og give den gas, og vi når ikke budgettet i år, men nu skal vi give den gas. Vi skal have et kick-off, vi skal have noget hjælp, vi skal have noget inspiration. Så lav opslag, send e-mails, tag fat i netværk, fortæl din historie, fortæl dine budskaber. Altså, der er så meget støj derude, så om du så fortæller det samme budskab på en Facebook Live, eller et Facebook opslag, eller på Instagram, eller TikTok, eller hvor du nu er hen, YouTube, om du så fortæller det hver dag, i 30 dage, så garanterer jeg for, at der er ikke ret mange, der tænker, hold da kæft, jamen hun fortalte jo det samme i går. Kan du huske, hvad du så på de sociale medier i går? Jeg tror, jeg kan huske en eller to ting. Så markedet går altså ikke i stå. Men det er en foredragsholder, der gør, og det er også derfor, I har mig, som kan give jer et lille frisk los i røven. Men gør året færdigt som vinder, i stedet for at sige, jamen, det er jo svært nu. Det er, nej, det er, lad 2026 begynde allerede i dag. Begynd at sparke ind. Kom ud med dit budskab. Sig til, hvis du har brug for hjælp til Facebook-annoncer. Hvis det er det, der holder dig tilbage. Men du har erfaringen.
Du har et budskab. Du har hjertet med. Der er brug for dig. Men du skal ikke lade julelysene slukke den her gnist, du har. Den her passion, du har for at komme ud med dit budskab. For at inspirere og hjælpe andre mennesker. Det er tid til at give den gas. Tryk på speederen. For afsluttet 2025 med en ordentlig brag. Og så er du klar til 2026 med foredrag i kalenderen og billetter solgt. Måske også forløb og coaching. Så kom gerne med kommentarer, spørgsmål nedenunder her, hvis du har sådan nogen. Vi ses i næste video.